Hej. Ja, så blev det endnu en gang lørdag. Og, Jeg er lige troet. Jeg er træt. kom lige væk om klokken den er 10:10. Bare ned og sove igen. Det har været en aktiv dag, må man sige. Ja, hvad er der sket i ugen? Der skal ikke ske så meget faktisk, for at være helt ærlig. Det har været en af de der uger, ikke? Hvor man ikke har taget et eneste billede. Ja. Hvor man bare Der er ikke sket så meget ud over det sædvanlige. Den er sådan set bare stået på arbejde. Ja. Og, så. Så vi er lige ved ude og spille 2 timers fodbold i aften. Uden udskifter. Sammen med Kemia venner. Det var kanon. Det betaler vi prisen for lige nu. Så træt. Ej, det var godt at spille noget bold igen. Det er hårdt. 2 timer. Ingen udskifter. Der måtte Mikkel lige ned og tage mål et par gange, må jeg nok lige nu. Vi vandt. Vi skulle ikke betale for vandet. 11-5 var det ikke? Jo. Så de betalte for vandet. Man spiller om vandet. Ja. Så vi skulle $10. Så vi skulle kun betale. Vi betalte $12, og det skulle divideres. Vi var 6 spillere, så det var billigere. Så 2 timers fodbold for 10 kroner, det kan vi lige holde til. Det er sådan noget kunstgræsbane. Ja, det er helt fantastisk. Ja. Og så i går, der havde vi en drengeaften. Ja. Bare os 2. Der har vi taget Mikkel med på date. Det gør jeg. Han betalte for biografen. Big spender. Det var sindssygt. Så dummer 2. Meget romantisk. Kan opfordres. Anbefales. Og jeg ved ikke om jeg har nævnt det før i en tidligere video lørdag, men altså en ting der er fantastisk nede i biografen, det er at de har sådan nogle ostepopcorn. Får bare ikke for lidt. Altså det er virkelig godt. Jeg har spist alle mine popcorn under forfilmen. Og jeg drak min cola de første 10 minutter, så er det altså en lang film. Ja. Så hvis lige pludselig en dag, at de i biografen oplever, at de kan få ostepopcorn, så kan I takke os 2. Ja, vi bringer det til Danmark. Vi bringer det til Danmark. Det skal opleves. Helt fantastisk. Altså det er jo gastronomi. På det yderste. Ja. Udover det, så har vi fået skypet lidt den her uge. Jeg har skypet med min mor for første gang i en måned. Det var dejligt. Skype med lidt forskellige venner. Og ja. Så ja, en hilsen til jer, hvis I sidder med følger med derhjemme, ikke? Hej mor. Ja. Men nej, der er vist ikke så meget at prale af den her uge. Nej. Bent og Mary, de kommer næste uge. Kommer de til Pen & Pen. Det gør de. Så skal vi vise dem lidt rundt, og så skal vi på konference. DLM-konference. Ja, fint skal det lyde. Ja. Hvor vi skal ud på et hotel. Og så alle danskere i Luthers Mission er samlet, og hvor vi bare skal hygge og have nogle forskellige møder og sådan noget. Så vi står for børnepasning. Det kan vi. Det kan vi lige finde ud af. Så det er så vi vil prøve at få lidt flere billeder og sådan noget til næste uge, fordi at i den her uge, der er det lidt lavvande. Ja, det er lavvande. Ja. Så, men ja, så har vi også snakket i 4 minutter. Ja. Nu skal vi også snart til at sove. Men hvad det hedder, I smider bare lige en besked, hvis I vil have lige skrevet en tid til op til Skype. Så kan det være, at vi lige finder ud af noget senere lige. Ja, eller hvis I vil have vores adresse, hvis I vil sende post. Helt sikkert. Vi skal bare have max. I smider bare en besked. Det er jo snart jul. Det er snart jul. Find os på Facebook. Snapchat. Instagram. Vi er Twitter. over det hele. Viber. I kan det hele. Tinder. Har du sagt det? Nej, det har jeg altså heller ikke. Det kunne man ikke. Men I må have det. Hygge jer. Hej.